Se, nu er vi kommet frem, og jeg skal være lidt stille, så ikke Anna Maja, hun hører os. Vi har fået at vide, at det er, at vi skal gå ind bagom, så det gør vi. Og nu kan I se, jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan hendes reaktion er, nu her, når vi kommer frem. Og I kan se her, der bliver også taget billeder og videoer af det her, der foregår. Men lad os lige være stille, så går vi med ind, og så går vi med ind. Kom. Og jeg har taget en lille gave med, og det, den har jeg ikke taget med nu, den ligger i bilen, den ser vi bagefter. Lad os se, hvad der sker. Det bliver spændende. Nu stiller jeg mig lidt med ryggen til, så hun ikke kan se, hvad det er. Jeg stiller mig lige herhen. Hej. Hej, Anna Maja. Hej. Jeg hedder Henrik. Hej du. Vi er egentlig kommet for at give dig en lille gave. Må vi komme ind og sige hej? Ja. Tak. Hej huset. Hej, kom indenfor. Hej. Hej. Hej Henrik. Velkommen til Henrik. Hej Henrik. Hej Henrik. Goddag. Hej Helle. Ja, det er næsten klar over. Hej alle sammen. Hej. Tak fordi vi måtte komme. Det er vi jo rigtig glade for. Det har været en surprise, jeg har haft med Helle og hendes far, faktisk. Du ved det også. Ikke Helles far, men han er Majas far. Men drengene har ikke vidst noget, hvad? Vi fik det at vide i går aftes. I går aftes, ja. Okay. Ja. Så det var lidt et plads at fortælle. Så alle har været imod dig. Alle har været imod. Alle har holdt alt muligt hemmeligt for dig. Men sådan er det jo. Så ved du hvad, jeg har faktisk noget med til dig. Skulle jeg ikke lige gå ud og hente det? Det er jo. Hvis, skal stille os indenfor her? Ja, men hvis du venter, ja. Så henter jeg det lige, ikke? Okay. Så.